Halløj! Jeg vil vise, hvordan man bestemmer forskriften for en eksponentialfunktion, som går igennem to punkter. Og vi ved, at den generelle forskrift for eksponentialfunktionen er givet ved b gange a i x'te. De to punkter, som jeg siger, at den der funktion skal gå igennem, det er minus 4,2, og så har jeg et andet punkt, det hedder 10,27. Så kan vi slå op i formelsamlingen, og der kan vi så se, at det er de her to formler, vi skal bruge for at kunne bestemme A og B. Jeg tager lige en kopi af dem. Og de kommer så lige herover. Jeg kan altså bare have sat ind i de der to formler. Og det vil sige, at vi skal have identificeret, hvad y1 og y2 og x1 og x2 er. Og der siger jeg bare, at det der det er x1, og det der det er y1, og det der det er x2, og det der det er y2. Og så sætter jeg bare ind her i forlængelse af x2 minus x1. 10 minus, og så minus 4 til rod af, og så skal jeg have 27 divideret med 2. Og så skal jeg have en lommeregner til at regne det der ud. Og bagefter skal jeg have den stoppet ind i B. Så nu går jeg lige i Mabel. Og her der skal vi have den her rod. Og så skulle jeg skrive 10 minus 4. Og så skulle jeg herinde skrive, nu skulle vi herind, 27 divideret med 2. Og så laver den det der snask. Så prøver vi lige at approximate det der lidt. Så fjerner vi det igen. Så kan vi se det. 1,2043. Så går vi lige tilbage. Vi ved nu, at fremskrivningsfaktoren A er 1,2043. Husker jeg rigtigt? Det gør jeg. Det betyder, at for hver gang x øges med 1, så vokser y-værdien med 20,43%. Nu skal vi have fundet b. Der skal vi have y1. Den kommer herop og se, det er 2 divideret med a, som vi har her, 1,2043 i x1, altså minus 4. Minus 4. Sådan. Og så skal vi bare regne b ud. Jeg går lige med den. Det vil sige, at jeg skal sige 2 divideret med 1,2043 minus 4. Og så går jeg lige over og trykker approximate med den samme rej. Må ikke den gør det? Jo. 4,20. Det vil sige 4,20. Og nu kan jeg lige huske flere tal. 6,9. Den samlede forskrift for eksponentialfunktionen gennem de to punkter bliver altså f af x lige med 4,2069 gange, skal vi have a-værdien der, 1,2043 i x'te. Jeg viser lige en anden måde at gøre det på os. Den består i at opskrive to ligninger med to ubekendte, og så få Mabel til at løse det. Se, vi har her en x-værdi, og vi har her en y-værdi. Det vil sige, vi kan sige, at vores a og vores b skal opfylde, at 2, den sætter vi ind på y's plads, eller f af x's plads, skal være lige med b gange a i minus 4. Så har vi brugt det første punkt. På samme måde, så kan vi sige, at 27 skal være lige med b gange a i 10. Det her det er to ligninger med to ubekendte, som vi kan løse i Mabel. Og nu prøver jeg lige at gå derover. Så er vi er lige her. Og vi skriver de to ligninger. 2 gange 2 skal være lige med b gange a i minus 4. Så skal være komma imellem dem. 27 skal være lige med b gange a i 10. Så går jeg herover. Solve, og så vælger jeg den der numeriske solve. Og så fjerner jeg lige den her for, så I kan se noget. Og det der så står her, ja, det er at a er lig med, det er fordi jeg har gjort det så stort. Nu prøver jeg lige at gøre det lidt mindre. Sådan der. Der står a er lig med 1,2. Det var også det vi fik før. Og b er lig med 4,2, ligesom vi fik før. Så det hele passer. Det var alt. Ses.